sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi starte en helt ny serie. Og det her, det er jo selvfølgelig en helt ny videoserie. Det er video nummer 1, og der kommer til at være en masse fede videoer, som jeg kommer ud til at lægge ud til jer alle sammen. Den her serie, den kommer til at handle om, sådan kan du blive bedre til en ting. Og i dag, der er det første episode, så jeg tænker, at vi starter med en helt normal indersideaflevering. Så du kan blive totalt perfektionist i en indersideaflevering. Men vigtigst af alt, så har det virkelig sjovt med det. Så jeg tænker bare, at vi hopper ud i det og ser, hvordan det kommer til at gå. Så er vi blevet helt klar til øvelse 1. Jeg lige varmer lidt op, så vi er helt klar til at give gas med en masse fede sjove øvelser. Første øvelse går ind, så bare ud på, at man starter helt herinde. Og så begynder man bare at lave afleveringer ind på muren her. Det kan være hvilken som helst mur. Se, der er en lille bjælke nede i bunden, og det går overhovedet ikke noget. Det gør det kun lige en my sværere for dig. Så øver du din teknik endnu bedre, så du bliver endnu skarpere i din aflevering. Så første øvelse, det gør jeg altså bare ud på, at du laver en aflevering her. Og du falder sikkert, der hopper den lige lidt, men det går overhovedet ikke noget. Så hvis du ikke har subscribet, så vil du rigtig gerne gøre det, så jeg kan blive ved med at fortsætte.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut.